Hallo, jeg er ikke ude. Åh, gør du er smule. Nej, væk. Giv mig en smøg. Eller giv mig en smøg. Vær rolig. Skal vi se, hvad for en... Hvad for en jeg vil af med? Den vil jeg godt af med. Så lad mig selv have den der. Fuck, jeg glemte min lighter. Vi stiller os lige om ved skrollesbønnen. Hvis Ole kommer. Eller vi skal finde ud af noget i den her video, skal vi? Den her weekend? Hvad mener du med? Druk igen, eller hvad? Ja. Næste weekend, der skal jeg, hvad skal jeg der? Det er sjovt. Prøv at se, Rikke, hun står bare der og står fast. Så kigger du selv, hvor du er dum, mand. Hvad sker der? De andre. Eller? Nej. Hvis du viser den til Ole, så bliver jeg sgu da. Jeg har indgået en aftale med dig. Fanden er så fedt, mand. Det er stille om lidt, jeg er Det kan jeg også bare så. Jo, nu skal du have noget. De lader gemmeleg. Ja, fandme ja. Og så er det røv, du har stik. Smil. Jeg smiler. Du ser så galt ud, Jesper. Fuck, det ligner bare sådan 6-årige børn. Du må ikke filme os. Det er ved at grimme den anden. Smil, du er på igen. Jeg holder op nu. Så gør jeg da bare lidt til dem, altså. Hallo? Og hvor fungerer vi? Jeg skal hoppe på det. Jeg er så stor med en bjergrød. Jeg er godt for rød røv. Nej. Kom nu væk. Det er ikke mælk, vel? Slap nu af, det er vand. Hvad med det her, Sis? Lasses. Johannes, er det? Det er Lasses. Er det din? Jeg sagde, du er pisse mod røven nu, for jeg blev fucker mod til at køre skole. Det er bare sådan, hvor der. Ja, den her, de lys. Ja, I går? Ja, det er godt, jeg røg. Rikke brænder! Rikke brænder! Rikke brænder! Ah! Hold da kæft, det der. Ej. Fuck i nede. Ja, du skal da vist nødt til at snakke. Eller jeg tror faktisk måske godt, hvis jeg lige får snakket med min mor, ikke? Så kan jeg lige få fest næste. Næste weekend. Den er Det skulle være lørdag. yes. Godt, jeg skal bare arbejde. Lørdag. Fredag. Fredag. Næste fredag. Jeg ved, hvad jeg skal væk i fredag nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal på næste fredag. Jeg ved, hvad jeg skal hele næste weekend. Hvad skal du hele næste weekend? Ud at løbe? Ja, det skal jeg nu. Sig noget sjovt. Simpelthen. Ej, gå du væk. Det er ikke sjovt. Men min stemme, den er helt wækket. Ej, Prøv at inhalere. Skal jeg sådan noget, du røg noget? Prøv at blive sur. det kan jeg sgu da ikke, når du står der. Jeg er ikke ud af det. Det er bare en homo, du gør. Ja. Gå du væk. Hvad er medicin? Jeg kan ikke tage det seriøst. Trine! Du er klar, at vi kan fylde 8 GB ud, ikke? Med film. Der kom det så lidt lang tid. Ja, Trine.
Ja, du skal nødt til at snakke, Simone. Uha! Bip! Hvad? Hvorfor siger du bip? Nå, jeg tænkte bare igen. Bip! Hov! Bip. Hold nu kæft! Bip. Hvorfor siger bip? Bip, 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 bip. Du ligner en fisk. Så en tyk fisk. Du ligner sådan en fed valrossup. Fuck dig. Fuck af med jer.